Kan min mikrofon står mere end 3-4-5 meter væk, og I kan høre mig så tydeligt. Fuck, hør. Ja, det kan man. Det kan de, men kæmpe glemmer. Ja, det ved jeg godt, det er på grund af lyset. Det er fordi den er sart. Den kan ikke finde ud af at lyse ordentligt, når der er tæt lys inde i et mørkt rum. Det er den er sart. Hvad så, Hyper Freak? Er der sket noget siden sidst? Jeg kan ikke tale over. Jeg skal bruge den der lille. Haha, how to not do things. Og bare jeg har tænkt mig at gøre så meget af mit hus rent. Selv steder jeg måske ikke skulle være for at gøre rent. Altså når man ikke er hver dag. Og så skal chatten selvfølgelig gå ud, det er fantastisk. Er der en eller anden, er der en eller anden måde man kan gøre sådan noget på til en profil, der faktisk ikke... Jeg spiller far med Nick. Flot, men ellers så ikke så meget. Ikke andet end at jeg har hørt et år. Mere at holde afstand. Nej, hvad? Er det legit? Har du slukket for energisæt? Det kan selvfølgelig ikke godt være, at jeg så dum ikke har gjort det. Har du slukket for energisætning, eller låst skærmen med nedtælling væk? Mest energisætning. For sent. Let's go. Nick Morty. Vi vil ikke se dig skide. Jeg skal ikke skide, Nick. Jeg skal gøre ren. Ej, hvor er det klamt. Jeg smiler aldrig med tænder sådan her. Jeg smiler altid sådan her. Fordi ja, det kan I godt se hvorfor. Altså, der er allerede noget her i kanten, det er fandme næsten. Der er kun et sted, den her skal hen nu. Nej, det er ikke dernede. Nej. Det skal vaske det der klamt. Det er bare lige noget, at du lige tager en tid herovre. Du giver Simon for meget content. Ja, det gør jeg nemlig. Og det er nemlig fuldstændig rigtigt. Det kan du også se, at det er godt. Fuck, mand! Hvorfor helvede er de poser? Hvem tror, der er nogen, der har købt rigtig mange sodavand? Altså... Det skulle da ikke undre mig, at der er nogen, der har købt det. Det er så mange sodavand. Jeg har købt. Støvsuge museet. Det der går galt, noget går galt. Nej, jeg skal ikke støvsuge museet. Okay. Første ting. Du er derovre. Dato for satan. Ja, det var fra 1900, du har sagt. Og det er også den her, hvad er det? Det er
En hårspray. Hvor fuck har jeg haft en hårspray? Der står ikke engang data på. ID-boks. Ikke brugt. Eller er den? Der er sådan noget brugt. Hvad mand? Det er ny, ikke brugt. Eller helt ny. Den er fra 2019 af, og den er bedst før den 19. september. Eller den 19. September 2019. Ja, den kan ikke bruges, mand. Det vil fortælle mig, at det er din dato. Det er kraften med klamt. Den er fra 2015. Så skal du også forstå, at jeg ikke bruger den her deodorant. Men igen, jeg har haft noget i mine øjne, som jeg ikke burde have. Jeg har noget i mine øjne, som man ikke får. Medmindre man er en gammel mand. Så ja. Og det er grus der. Fordi grus der, det kan teknisk set godt ødelægge ens øjne. Men det er så lidt, men stadigvæk, det vil stadigvæk være træls at ødelægge det. Grus der, det gør bare, at du ser enten blindet, at dine øjne ser flimret ud, eller du kan også nogle gange se nogle farver og sådan noget, det bliver sådan lidt grå-agtigt, sådan kort, og det er meget kort, det sker, det er ikke lang tid. Eller som det, som jeg har i grus her, det er lige pludselig, så ser jeg bare utydeligt, så kan jeg ikke se noget, det er sådan helt, kig i min tog. Det er sådan mine øjne er nogle gange. Hvad siger du? Jeg nægter at give til pæstorm! Nå, så det kan du ikke. Det kan jeg ikke. Hvad? Jo, pis. Aha, nu skal vi pisse. Ej. Det er sgu ikke så ringe, du. Nå, er der nogen, der har skrevet noget siden sidst? Nej, det er der ikke. Nå. Wow. Ja, tak. Og hvad står der? Jo, okay, jamen jo. Thanks for follow. Tak for follow, vi to. Olsen 1011, eller 1167. Thanks for follow, Jatus. Thanks for follow 202J. Tak for det. Og thanks for follow, Nico Andersen. Tak for det, du. Tak for det, guys. Det var sgu hyggeligt. Ja, rundt bare det herovre. Så først skraldespandsområdet, nu kommer det til at blive rigtig lækkert. Nu kommer jeg til at se alt det dejlige skrald, der ligger inde her. Og der er meget. Det tror jeg faktisk okay, egentlig. Der er lige nok lys til det kan helvede, tror jeg. Så, tid til det. Næste her. Og der er meget snask, men ikke længere plads. Lad os se, jeg har meget til over. Okay. Jeg får mine ting til at komme nu. Og jeg vil sige undre hvad det her er. At det er fordi jeg købte en hel kage for mig selv for 10 personer. For 2 uger siden. Fordi hvorfor ligger det? Jeg får en køle. Og det ved jeg ikke. Godt spørgsmål. Nå, den her, den er nok. Så den skal der i hvert fald. Der er lige noget her. For satan. Nu har vi noget her. Hvor? Kommer det af? Jeg synes faktisk... min hoved. Jeg synes faktisk, det kunne være sjovt. Det var faktisk folks fred. En gang. Nej. Rygt, mand. Fuck, det skal jo være. Det er sgu nok egentlig selvfølgelig ikke til at gå helt ned. Der er bare poser. Fuck min lak. Det der sker, når du ikke laver noget, så faktisk begynder at lave noget. Længe om. Længe later, ting later. Jamen, bare. Nej, en kontorstol. Tilbage igen.
Min storesøster gider ikke sige hej til mig. Min storesøster gider ikke sige hej til dig. Nej. Så lad være med at sige hej til hende, indtil du kan sige hej til hende. Eller, det giver ingen mening. Ja, bare lad være med at give mig, bare lad være med at få mig til råd, det tror jeg det er bedre. Jeg har aldrig nogensinde opført mig mere som en bitch i horror games i VR. Hold kæft, hvor er det skræmmende, mand. Det er så klamt. Jeg elsker, når Fortnite ikke gider åbne. Ved du hvad? Hej, hvad? Så skal du prøve mit Five Nights at Freddy's i Head wanted! Nu er det igen, Stars. Nu er det igen. Ja. Okay, der er bomben! Okay. Og for fuck's sake, bil! Kom. Fucking Danmark. Tag med, mand. Dram lidt. Wow! Pis, mand. Træls. Jeg tror ikke, der er mere. Nej, jeg elsker Daniel. Du er sindssyg. Du er sindssyg, mate. What? Jeg kan ikke få forskel på nogen af dem. Om de har fået shotgun, men så er den færre. Ja, det ved jeg ikke. Oksekød. Hey, dit kommuniske svin. Der sidder du og laver... Shotgun, det er egentlig bare det main. Jeg laver oksekød, eller rettere sagt, et oksekød i en pose, så skal jeg lige sidde og tølle det op. Så ja, det er det, jeg laver. Godt. Jesus. Okay.